Denne optagelse forklarer sammenhængen mellem tværkraftskurven og momentkurven og viser, hvordan man tegner en momentkurve. Inden man kan lave momentkurven, skal man have beregnet reaktionerne for i det her tilfælde en bjælke, og efterfølgende, når man kender reaktionerne, kan man så tegne tværkraftskurven. Men først lidt omkring den matematiske sammenhæng mellem de her to kurvetyper. Det er sådan, at hvis man integrerer en tværkraftskurve, så får man momentkurven. Det vil sige, at y-værdierne på momentkurven svarer altså til det areal, der ligger under tværkraftskurven. Det vil sige, størrelsen på momentet i det punkt her, ved den linje her, svarer altså til det areal, der ligger her, mens momentet i det ved den linje her svarer altså til arealet, som ligger i det område her. Og der er det sådan, at arealer skal man også tage med fortegn, det vil sige arealer over tværkraftskurvens 0 her er positiv, mens de her arealer under er negative. Hvis momentkurven er et integral af tværkraftskurven, så er den modsatte funktion jo også gældende, det vil sige, at differentierer jeg momentkurven, så får jeg tværkraftskurven. Og differentialet er et udtryk for tangenthandlingen. Så det vil sige, at værdierne, jeg har stående her på en tværkraftskurve, kan jeg altså direkte se, jamen, ud fra de værdier kan jeg se, jamen, hvad er tangenthandlingen hernede. Det vil sige, at her, ved den kurve, jeg tegner på et tidspunkt, den kurve skal have en tangenthandling, som er positiv og 6,68. Tilsvarende skal kurven herhen, i det her, ved den linje her, skal have en tangenthandling, som er minus 10,32. Men i det samme punkt har den jo også en handling på 4,8. Man kan godt have to forskellige tangenthandlinger i samme punkt. Det forudsætter jo bare, at den kurve, man tegner, den er diskontinueret. Det vil sige, at den har et knæk af en eller anden slags. I forbindelse med momentkurve er det selvfølgelig interessant, hvor jeg har mine maksimale værdier her, altså mine ekstrempunkter. For det er, når vi kommer til selve dimensionering af bjælken, så er det jo ekstremværdierne, der er afgørende. Og der er det jo sådan, at når man tegner en kurve, som vi kommer til lige om et øjeblik, så vil ekstremværdierne for sådan en kurve, det vil være der, hvor tangenthandlingen enten er 0, eller i de punkter, hvor tangenten skifter fra at være positiv til at være negativ. Og der har vi jo to linjer her, to steder, hvor tangenthandlingen den skifter fra positiv til negativ. Det ene er her, i den linje, hvor den skifter fra 0,68 til minus 4,32, og det andet er i den linje her, hvor tangenthandlingen skifter fra minus 10,32 til 4,8. Så vi ved altså, at der på kurven hernede må være to ekstremværdier. Men lad os gå i gang med at beregne momenternes størrelse. Jeg skriver beregningerne op herover i mit beregningsområde, så jeg efterfølgende kan genskabe og se, hvad det var egentlig, hvordan jeg kom frem til værdierne på kurven. Jeg skriver M for moment, og så vælger jeg den måde at angive, hvorhen det er. Jeg nu regner momentet ud. Jeg vil regne momentet ud her ved den linje her. Ved at angive enden fra afstanden fra bjælkeenden, fra den venstre bjælkeenden, og så hvor mange meter inden det er, jeg laver min beregning. Og i det tilfælde vil jeg som sagt lave den her. Det vil sige, at det er 2,4 meter inde. Så jeg skriver 2,4. Og så beregner jeg momentet, som jo svarer til arealet af det her trapez. Og så den areal er en halv gange den ene højde, som er 6,68 kN, plus den anden højde, som er 1,88 kN. Og det skal jeg gange med grundlinjen, som er 4,32 meter. Og det giver jo til sammen et moment på 10,27 kN. Og den værdi kan jeg så angive herhen, hvor min kurve skal tegnes, 10,27. Og så kan jeg tegne kurven, fordi jeg ved jo, som sagt, hvad tangenthandlingen er. I det punkt er den 6,68, og jeg har været den 1,88, og så øvrigt i det punkt her er den så 0,68. Så det vil være sådan en parabelbue, som starter her og kører op, lidt mere vandret, og så ender med næsten at være vandret her. Når jeg så kommer til det punkt her, så ved jeg så, at tangenthandlingen skifter til at blive minus 3,2, men jeg ved ikke lige nu, hvor ender min kurve hen. Skal jeg køre herned, eller skal jeg køre ned i minusområdet? Så derfor vælger jeg nu at regne momentet i den næste linje, det vil sige, det er, jeg starter med at regne den her.
for efterfølgende at beregne den i den linje her. Så det vil sige, at jeg går over her og skriver i mit beregningsfelt, at momentet, skal se om jeg kan få den til at lystre, momentet her, og det må være at sige, det er ude i 2,8 meters afstand fra bjælkeenden. 2,8 er altså lige med momentet, som jeg lige har fundet fra det første areal, og så plus arealet for den næste figur, det er den her figur, som jo er igen en trapez, en halv gange den ene højde, 1,88 kN, plus den anden højde, 0,68 kN, og ganget med grundlinjen, som er 0,4 meter. Og det giver så til sammen et moment på 10,78 kN. Og inden jeg lige tegner videre, så kan jeg lige regne momentet ud ved den næste linje. Det vil sige, at det er momentet i en afstand fra venstre bjælkeende på 4,8 meter. Det må være momentet for det forrige moment, jeg lige fandt, plus momentet af det næste areal. Og det er jo et negativt areal. Så jeg vælger her at skrive minus, og så er det sørme igen en trapez. Minus en halv gange den ene højde, minus 4,32, og den anden højde, som er 10,32, ganget med grundlinjen, som er 2 meter. Og det giver så et moment her i den linje her, som bliver minus 3,86 kN. Det vil sige, at jeg ryger helt ned under nulpunktet her. Og det vil sige, at nu kan jeg tegne det næste kurveforløb. Jeg ved altså, at den starter med en tangenthandling på minus 4,32 og ender med en tangenthandling på minus 10,32. Det vil sige, at den må falde mere stejlere og stejlere, så det må igen være sådan en parabolkurve, som starter her, og så kører nedad. Sådan der. Godt. Og vi kan lige skrive værdien på. Værdien her, den var jo 10,78. Det var altså den ene ekstremværdi. Og hernede har vi så en anden, som hedder minus 3,86. Sådan. Og så mangler vi det sidste stykke, hvor jeg vil regne momentet ud herude. Jamen, så fortsætter jeg bare samme stil og siger momentet ude i en afstand på 6 meter og 40. 6,4 meter er altså lige med det moment, jeg lige har fundet i den forrige linje, plus det areal, der nu skal lægges til, og det er jo arealet af den trekant her, som er en halv gange højden 4,8 kN og grundlinjen, som er 1,6 meter, og det sidste areal er så også lige præcis 3,86 kN, så arealet og momentet hen i det sidste punkt her bliver 0. Så kan jeg tegne sidste del af linjen. Og hvordan forløber den så? Jamen jeg ved, her har jeg en positiv hældning på 4,8 i det punkt, og så ender jeg med at have en hældningskoefficient herhen, som er 0. Det vil sige, at den skal køre sådan der og blive mere og mere, og så ender op i 0. Der den vandrer tangent og værdien 0. Så er jeg færdig med at tegne min momentkurve. Det eneste jeg faktisk mangler, det er lige at lave den her lodret skravering, ligesom jeg gjorde på tværkraftskurven. Det vil lige springe over i forbindelse med den her optagelse. Men ellers kan man sige, at det interessante med de kurver her er så, hvor er de maksimale værdier, det maksimale moment. Ja, det kan vi konstatere her, at den maksimale numeriske værdi af mit moment er 10,27, 10,78 minus 3,86 og 0. Så det vil sige, at det er her, den værdi der, som er mit maksimale moment. Tilsvarende, hvis jeg skal bestemme den maksimale tværkraft, jamen det er den numeriske værdi, der er interessant. Så det vil sige, at tværkraftskurven, som forløber her, den har altså sit ekstrem værdi hernede i 10,32 kN. Så det er altså de der to værdier, som for henholdsvis tværkraftskurven og for momentkurven
vil være værdier, som jeg skal arbejde videre med, når jeg laver en dimensionering af bjælken.